Hej, jeg hedder Bertel, jeg er historiker. Jeg har skrevet den her bog, der hedder Elvis i Danmark, 65 års populærkultur. Den handler om, hvad der skete og hvad der stod på spil, da nyheden om den farlige unge Elvis nåede den danske offentlighed i sommeren 56. Og den handler om, hvad der siden skete, ikke bare med Elvis, men med populærkultur, amerikanisering, opfattelser af køn, race og en masse andre ting. Så uanset om du er til Elvis, til punk eller til Beatles eller Tommy Steele, så er det her simpelthen årets store julegave-idé.